fucking piss lord. Fucking pig sauce, man. Break it down, man. Fucking food. Som man kunne se på min overanstrengende videoklip, så har dette populære spil Flappy Bird været med til at skabe masser af stress, psykiske traumaanfald og tab og hår ved mange mennesker. Formålet med spillet er bare for den her gule lille gummi an til at flyve forbi alle de her grønne rør, eller hvad fuck det er. Og det er fucking hårde drenge, og jeg ved, I ved det derude, for I fandme også var lige så dumme som mig at gå ind på App Store eller Android-markedet og downloade det fucking lortespil, mand. Den her såkaldte fugl, hvis man kan tillade sig at kalde det, minder mig om de der fulde venner, man har med i byen, som skal have hjælp til at navigere sig rundt, så de ikke løber ind i en mur. Hvad der pisser mig mest af er, at i starten af spillet, der flyver fuglen helt lige. Men nej, lige når du trykker på skærmen, så hopper den rundt, som om den har været på svampejagt. Hvorfor skal jeg poke dig konstant op i røven for at få dig til at flyve? Og heller ikke nok med det forfærdelige gameplay. Det her spil ligner også noget, din mor kunne have designet. De der grønne rør, der de får mig faktisk til at tænke på Mario. Så hvis det nu er, I løber ind i Mario i spil, hvor han råber MAMMA MIA, så er det jo nok, fordi den der forpulede gule rovfugl er faldet ned i skridtet på ham. Så prøv lige at se, hvordan den der fucking fugl falder, mand. Jeg vil ikke sige så meget mere, end at Flappy Bird er skrottet fra min telefon. Lige bortset fra det der cookie clicker spil der. Og dumb waste dig. To efter sikkert også kommer til at ødelægge mit liv fuldstændig. Til jer, der bliver med at spille tiden på at finde med metoden eller hemmeligheden på, hvordan fanden får jeg et point mere i Flappy Bird? Så det ud af hovedet, så ender I bare som galninge til allersidst. Og til jer, der har nået det maksimale point i Flappy Bird, suck my fucking dick. Hey, det her spil er slet ikke så svært. Du er en fucking joke for hvad fanden er den her app. Jeg sværger, hvis jeg ser dig give den 5 stjerner ind på App Store. Du kommer til at sætte dobbelt så mange stjerner, når jeg er færdig med dig.